Så er jeg lige taget ud på parkeringspladsen igen, fordi jeg skal have fundet mig en fleecejakke inde i bilen. Temperaturen den faldt bare lige sådan, da solen begyndte at gå ned. Så nu begynder det at blive koldt igen. Så det var ikke bare i går, det var tilfældet. Sådan er det også i dag. Men ja, ellers så har jeg været ude og spille noget mere rollespil selvfølgelig. Og jeg har blandt andet startet med at sidde og minge mig lidt på krogen med præsten fra Aliari, hvor vi fik en god samtale op at køre. Blandt andet så fortalte jeg en del om Kaidus og Huberts historie. Og så han ligesom fik en lidt mere dybere indsigt i det. Og fortalte ham, hvordan Aliari ligesom havde hjulpet Hubert til at få sin hukommelse tilbage igen. Og i sidste ende blive baron. Og blive til Kaido igen. Så det var en god fed snak der. Men efterfølgende så var det faktisk, at Kaido fik et lille syn, eller der var en, der talte til ham. Det var muligvis Gavms stemme. En stemme, der sagde: mørke give dine øjne. Og det er åbenbart et udtryk, som Gavm har brugt. Og det syn fik Kaido. Og så tænkte han, så må jeg hellere lige finde ham her præsten igen, og så lige fortælle ham det. Og han tænkte straks også, at det var Gavm. Så det ved om Gavm er begyndt at tale til Kaido nu. Tidligere der havde Gavm jo besat John Hots krop, altså den her tossede bunde. Så det kan være, at Gavms ånd stadigvæk er derude et sted, og kun er blevet fordrevet fra John Hot, men stadigvæk er derude, og måske leder efter en ny krop. Det kunne være et plot, jeg kunne spille, måske næste gang, hvis jeg lige snakker med Thomas, der spiller Gavm, og han synes, det er en god idé. Og jeg ved heller ikke, måske om det er noget, vi kører på længe, men mere måske bare, at han lige er der. Det kan godt være, at jeg ikke vil køre på, at det bliver besat, men at måske bare lige Gavm forsøger at komme ind, så kan vi måske fordele ham lidt hurtigt. Det var bare noget, der kom til mig. Det var faktisk fordi, at jeg modtog en besked på over Facebook fra Thomas, der sagde, at jeg skulle hilse højpræsten og give ham den her lille besked. Og det er så fordi, de har skrevet sammen over Facebook også, for ligesom at højpræsten her, Ilmar, han lærte noget mere omkring religionen om Aliari off-game. Så han bedre kunne gøre det in-game også. Så det var sgu ret fedt. Og det var meget sjovt, så spillede jeg lige på det, at jeg lige har fået den her besked fra Facebook, som så i min rollespil så blev et syn, eller i hvert fald en stemme, jeg havde hørt. Nu vil se, om der kommer noget ud af det, men det kunne være meget skægt. Bare lige at spille lidt på det. At Gavms sjæl prøver at snakke til mig. Derudover så har jeg også fået startet lidt lyske forretninger op. Jeg vil ikke sige så meget mere om det, af frygt for det, der hedder metagaming. Hvis jeg siger for meget, så kan det være, at der er nogen, der begynder at mistænke Kaido for ting og sager. Ja, det er ikke noget særligt, men jeg har startet lidt op, måske lidt i gære. Og til sidst, så lige her, inden jeg kom herud, så blev jeg faktisk fanget af den gruppe, der hedder Bjergerne. Altså Bjergerlaget tog simpelthen fat i Kaido inde på en kro og spurgte, om han ikke ville have en øl. Han tog så en drink, og så begyndte de at sidde og snakke sammen. Det viser sig så, at den her drink, der var en godtroenheds mikstur i. Så Kaido begyndte at blive godtroende. Og så begyndte han pludselig at fortælle løs om ting og sager, han måske ikke skulle snakke så højt om. Men de var meget nysgerrige på at finde ud af, hvem det var, der havde lavet det her indbrud. Jeg ved ikke, om jeg har nævnt det før, men der har været et indbrud i mulighedernes marked, hvor der er blevet stjålet 6.000 korint. Altså det er temmelig mange penge, der skulle være gået til de fattige. Og der var simpelthen nogen, der var lynhurtige og var inde og stjæle den, mens der ikke var nogen. Og der er stort set altid nogen i mulighedernes marked. Og der er stadig ingen, der ved, hvem der gjorde det. Selvom alle har prøvet at undersøge det. Så det er egentlig ret imponerende, at de har holdt det så hemmeligt. Så det må være fordi, der er ingen, der har brugt pengene til noget. De må stadig være derude et sted. Og bjergerne var åbenbart også interesseret i de her penge. Jeg tror måske, de har været med til at betale noget af det til den her fattigkasse, som ellers mulighedernes marked betalte en del af. Så jeg begyndte bare at snakke løs, fordi de havde fået den her elixir. Så jeg tænker jo, at jeg har talt over mig. Det der i hvert fald er sket, det er, at jeg nu har skrevet et brev om, at en af de her bjergere, han godt må være min stand-in, eller stedfortræder til det næste adelsrådsmøde. Så han har en masse ting, han gerne vil fortælle adelen, og er godt træt af adelen og den slags. Og måske var det egentlig en meget god ting, fordi at adelen vil meget gerne have sådan nogle ting at vide til de her møder, fordi at de vil gerne prøve at få ro og orden
og i og med, at han ikke kan lide adelen, eller i hvert fald synes, at adelen gør nogle ting, der ikke skal være, så er det måske meget godt, at han selv kan komme ind og tale, fordi at jeg skal videreføre budskabet, ville han måske ikke få hele sit budskab ud. Så men man skal sige noget videre for en anden. Under alle omstændigheder, så er det i hvert fald ham, der kommer næste gang til det her adelsrådsmøde, i stedet for mig. Hvis adelen altså godtager det og lader ham være med til mødet. Nu har de i hvert fald et skriftligt brev fra mig, hvor det står. Ja. Og så var det, jeg begyndte at fryse og tænkte, nu måtte jeg herud. Så nu vil jeg tage mig en jakke, og så vil jeg gå ud og gå in-game igen. Jeg har blandt andet en Eliai-ceremoni her, lige om lidt. Og så bagefter så skal jeg også ud med Eliai og lave nogle hyggelige ting. Jeg har nogle forskellige planer og sådan noget. Så det er vi ud og give den gas med. Lad os slippe vores hænder, og igen rejse os for din magt. Retsmæssig hersker ind af mørket. Retmæssig hersker ind af mørket. Og blodet. Og blodet. Velsign os livsvæsken. Velsign os livsvæsken. Og hæv os dermed over andre. Og hæv os dermed over andre.